25.000 kroners lån fra DER til det, du lige mangler. Nu starter Masterchef. Hvad skulle komme i gang? Jeg føler, at jeg har styr på det. Tiden den presser mig til sidst. Jeg synes, du smager godt. Tak. Masterchef premiere. Mandag kl. 19 på TV3 og på Viaplay.dk. Masterchef serveres med Gevalias to nye kaffeoplevelser, Abyssinian Dawn og Caribbean Sunrise. Det er ikke så stærkt, som jeg tror. Vi er dem, der bryder regler. Skal der ske? Det gyldne kran og forbandet mere. Robinson Expedition. Ny sæson. Premiere mandag kl. 20 på TV3 og på Viaplay.dk. Vi kan skaffe 20.000 kroner til hver jeres hold, hvis I får en tatovering lige nu og her. Tag dig sammen, man. Fuck, tag dig sammen. Fuck, tag dig sammen. Jeg kan ikke det her. Fristet, hvor langt vil du gå? Premiere mandag kl. 22 på TV3 og på Viaplay.dk. Vi er begyndt at lege her på TV3, så se med fra lørdag den 17. september, hvor der skal leges, grines og grædes om 250.000 kroner i det perfekte minut. Vi ses! Sandra Bullock, den ultimative Hollywood-stjerne, Oscar-vinder, og hun har været så heldig at spille sammen med nogle af de flotteste mænd i Hollywood. Hun stråler på skærmen nu i thrilleren Speed 2 Cruise Control. Så du ved, hvad du skal gøre. Frem med slikket, læn dig godt tilbage. God fornøjelse.